I det her eksempel, der vil jeg gerne finde egenværdierne og de tilhørende egenvektorrum til den her matrix A, som jeg har stående her. Og det gør man ved hjælp af den metode, som hedder 921. Og det er den, jeg har stående på den næste side her. Og det er altså 921. Den siger, at man skal finde løsningerne til karakterligningen. Og karakterligningen ser sådan set sådan her ud, hvor vi har vores matrix A, og så et lambda, og det er netop de lamte, vi skal finde, og så enhedsmatrisen her. Og det skal altså være lige med 0. Når vi har gjort det, så skal vi for den enkelte egen værdi lambda løse eller finde den fuldstændige løsning til det her øh, lignesystem, som vi har stående her. Så hvis vi lige går tilbage igen til vores side, så skal vi se, at vi har determinanten her af vores matrix A minus lambda gange enhedsmatrisen. Og det lambda gange enhedsmatrisen, det giver jo netop lambda i diagonalen her, trukket fra øh, vores matrix. Og det kan man jo regne ud, det kan man for eksempel gøre med Mabel, og så kommer man frem til den her faktorisering, og det skal jo så være lige med 0. Og ud af faktoriseringen, kan vi se, at der er en dobbeltrod, som er minus 6, og derfor er der netop to egenværdier, nemlig lambda 1 og lambda 2, som er lige med minus 6, og øh, så har vi en råd også, som er 3, og det giver altså den sidste egen værdi, som bliver 3. Øh, og ud af det her kan vi allerede se, at den algebraiske multiplicitet er minus 6, som er en egen værdi. Den er altså 2, fordi den er en dobbeltrod i den her karakterligning, hvorimod at 3 kun er en enkeltrod, og derfor har den algebraisk multiplicitet 1. Og nu skal vi så bestemme det her tilhørende egenvektorrum til ejendim minus 6. Og der er det, vi skal løse det der øh, ligningssystem, hvor vi har a minus lambda, øh, lambda gange enhedsmatrisen, og så en vektor v, og skal være lige med 0-vektoren. Det er det, vi har skrevet op her. Vi har indsat lambda, som er minus 6, i, igen i diagonalen her og på højre siden, der har vi udelukkende nuller. Og det kan vi jo eliminere, og så kommer vi frem til det udtryk her. Og der er kun en ikke-triviel ligning. Og det, når man kommer frem til det, så giver det altså to frie parametre. Og det betyder, at dimensionen af det egenvektorrum, som vi får, som vi kalder e, e minus 6, det bliver altså to antallet af frie parametre, som der er til løsning af den her ligning. Og det kan vi se, når vi så skriver løsningen op her, at vi får netop et fri parameter s og en fri parameter t. Jeg vil ikke lige gå i dybden med, hvordan den er kommet frem, men egenvektorrummet, som så kommer ud af det, det har vi stående her, som sådan set bare er den fuldstændige løsning skrevet i mængdeform, og det kan man også skrive som span, som det står her. Og der er de to vektorer, som er de to vektorer her, som er skrevet ind, og de er lineært uafhængige. Og det er netop derfor, at dimensionen af det her egenvektorrum, som vi så også kalder den geometriske multiplicitet af egenværdien minus 6, den er 2. Og for lige at huske lidt længere tilbage, så var den algebraiske multiplicitet faktisk også 2. Og så igen, så skal vi så finde øh, egenvektoren, som hører til egenværdien 3, og altså det tilhørende egenvektorrum, og vi sætter minus 3 ind i diagonalen, som er lambda, og 0 på højre siden, og løser det her lineære linjesystem, vi eliminerer og kommer frem til det her resultat. Der er nu to ikke-trivielle ligninger, hvilket giver én fri parameter. Og det betyder altså, som vi ser på den næste side, at vi kun har en fri parameter der, og en egenvektor her. Egenvektorrummet er jo så løsningen skrevet op på mængdeform, som det står her, eller spæren her. Og som sagt, dimensionen af det her egenvektorrum, det er jo et, der er kun én egenvektor i vores spæren her, og det er også det, vi kalder den geometriske multiplicitet af tre.